Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor jeg i dag sammen med Molle skal dyppe ting i en ostefondue. Og der sker ikke så super meget med den her lige nu, fordi at når vi tænder den, så larmer den af helvedes det. Så lige nu, der får det bare varme, og det er det. Hvad er det præcis, der skal ske, Gulle? Jamen, vi har 20 forskellige ting, som vi skal prøve at dyppe i den her ostefondue. Det er cheddarost der i. Jeg er ikke super vild med cheddarost. Jeg kan lide ost på pizza, burger og lasagne, og ellers så skal der bare ikke ost på ting. Men jeg kan lide ost. Ja, du kan lide ost. Men nu sidder vi her og skal dyppe en masse forskellige ting i cheddarost. Moller, han er glad. Jeg fandme ikke. Jeg vil gerne starte! Ja. I find it now. Ja. Skal vi være søde ved os selv? Og så starte ud med en kindermælkesnit. Skal være søde ved os selv. Jeg tror ikke engang kindermælkesnit, det smager godt dyppet i ost. Jeg tror ikke, der er noget, der kommer til at smage sådan godt godt. Den er bare blevet kørt over en truck eller sådan noget andet. Jeg skulle lige få et hug, den der. Jeg tror ikke, det bliver sådan godt der. Skål. Skål. Øj, en mærkt smag. Det var noget lort. Det er sjovt, at mælkesnitten begynder at smage sådan helt sur. Ja, det gør det faktisk. Ja. Hvad skal vi nu prøve at døbe? Ja, i hvert fald ikke mælkesnit. Nu, der tager vi dem her. Men ja. Det er jo også sådan noget, der er lavet til at døbe chips i. Ja, men det er lavet til nachos. Chips i. Tror, de er sgu også bare gode. Det er faktisk okay. Ej, eftersmag. Det er mærkeligt. Ej, jeg synes faktisk, det er okay. Eftersmagen er lidt weird. Ej, jeg kan altså ikke lide det der ost. Hvis du heller ikke er så meget til at dyppe alt i flydende ost, så har jeg hooket op med en super god sponsor til den her video, som er HelloFresh. Man kan sagtens bruge flere timer på at finde mad i det og handle ind hver uge. Eller man kan bestille fra HelloFresh. Det er så nemt, at alt hvad man gør, er at man går ind på deres hjemmeside, udvælger de lækre retter, som man godt kunne tænke sig, og så får man leveret alting lige hjem til døren. Ingen retter tager mere end 40 minutter at lave, og nu skal vi prøve at lave den her cremede basilikumskylling, som max tager en halv time. Den her opskrift den er markeret med en lilla farve, så finder vi posen, der har samme farve, og så er vi i gang. Hvis man kunne tænke sig selv at prøve HelloFresh, så har jeg fået fat på en rabatkode, der giver 30% rabat på de to første bokser, man bestiller, og 10% på den tredje og fjerde. Og man kan sammen spare op til 725 kroner med rabatkoden Guldborg Selv Tak. Selv tak. Bon appetit! Og tid til at døbe flere ting i flydende ost. Jeg kan ikke blive ved med at smage dårligt her. Nu må jeg tvinge mig selv, så jeg kunne lide det. Jeg har faktisk aldrig nogensinde smagt den før. Det er heller ikke. Jeg har set den mange gange. Næste! Hvorfor har jeg aldrig nederen ting? Den eneste gode ting, der var her i går, det var Mike-snikken. Bladcelleri! Jeg tror aldrig, jeg har smagt bladcelleri. Det smager helveste. Jeg kan ikke fordrage bladcelleri. Lad os prøve at døbe. Go. Det er ikke engang osten, der smager jord. Jeg synes virkelig ikke bladcelleri, det smager godt. Ingen gang kogt i retter smager det godt. Det ikke er, fordi det er sådan super dårlig smag. Det er bare sådan meget, meget consistent smag. Det er sådan en smag, du har i munden hele tiden. Ja, og den er bare ikke god. Det er den ikke. Hvad er det næste, vi skal have? Vi tager nogle saltstænger. Kan du ikke se, at det ligner sådan en øjne på en snegl? Det ligner en saltstang med ostedyk på. Det lugter bare sur røv. Ja. Det er faktisk ikke helt dumt. Jeg skal have noget at skylde med. Det er som om, at når der er noget salt på, så synes jeg ikke, det er lige så slemt. Det er ikke så slemt. Jo. Ej, jeg synes altså ikke, den er helt god. Ej, det er noget fedt og lort. I synes, det var fint. Jeg har engang haft 128 eller 228 saltstænger i munden. Jeg var 115. Jeg har engang haft 115 saltstænger i munden. Du er faktisk verdensmester til at have saltstænger i munden. Uafhængig af verdensmester. Og det er ikke engang en løgn. Her er 8 saltstænger. Du kan ikke engang få én ind. Hvad fanden vil du drømme om at få 8 ind? jeg synes, det var ok. Vi skal videre til næste ting nu.
Det bliver endnu en nederen ting. Snackpeber. Mmm, kan jeg ikke lide. Had, jeg kom næse på. Det ser du godt sådan her. Det ligner en næsehue på. Fyffer og pyffer! Hold kæft, en mærkelig kombination. Puha. Jeg har da haft en bid mere. Samle den bare op. Ja, værsgo. Det var en mærkelig kombination. Ja. Man ser, hvordan det blæver. Nice catch! Nå, jamen hvad skal vi nu have, du? Lad os se. Der skal vi have vafler. Vafler! Belgiske vafler! Hvorfor lød det som om jeg gøet? Hold kæft, det var en høj pitch. Jeg tror aldrig, at jeg har ramt så høj en tone før i mit liv. Selvfølgelig har du det. Men jeg kan ikke komme så højt op igen. Hvad fanden er det, vi laver? Det er de gode vafler, dem her. Se, hvad vi så kan gøre nu, det er for lige at være big brain, for jeg har ikke smagt dem her in years. Så kan jeg lige gøre sådan her. Det er da godt nok sø. Ej, hvor klam. Det er næsten giftigt. Ja. Det var fandme en mærkelig kombination, det der. Mm. Altså, da vi gik i gang, der havde jeg lidt fornemmelsen af, at det ville ikke være super svært at finde noget ost, det måske ville smage ret godt på. Jeg synes, vi har haft to indtil videre, der har været sådan. Vi har jo haft noget, der var, hvor vi bare sidder og tænker, jeg spiser bare luden igen. Det er det med salt på, synes jeg. Det synes jeg, det er fint nok. Jamen, så find noget med salt. Jamen, du har kun lavet en grøn pose herovre. Der er kun grønne ting i. Grøntsager eller gulerødder, pis og lort. Apropos gulerødder, der er kun sådan noget i den her. Du har virkelig blandet dem ringen. Jeg får det helt ulækkert at se dig gøre det. Det smager bare af gammel ost. Gammel morfar. Gulerødder er fandme gode. Jeg gør det gulerød. Mm. Men jeg kan fandme ikke lide ost ovenpå. Hvad er det næste, vi skal døbe? Noget, som du bare tænker, det her, det kan kun blive godt. Nu skal vi døbe en 50 kilos blåbærsteg ned i. Altså, jeg kan ikke sige, snøfler. Ej, fy for helvede. Høj, den bliver klam, den her, den bliver ikke god. Hvad fanden? Hvad? Jeg har kraftedeme fået en besked fra YouTube. Det er fandme PlayStation, der lige har lanceret en ny trailer. Det er fandme ikke længe, man smager. Snøffelbøffel er faktisk okay, fordi det fjerner meget smagen af ost. Synes du? Ja, ikke i starten. Ja. Lige når du tykker på det, så er det der, men jeg tror, jeg tykkede tre gange, så var det væk. Hvad fanden, nu bliver YouTube ved med at skrive. Hvad skriver de nu? Slet din kanal, fed svin. Det er jo også dig nu. Ja, jeg har også lige fået besked. Med stop. Ved du, hvad de skriver? Nej. Vi har slettet Molders kanal, din fede svin. Du skriver jo fandme for mig op. Vi har oprettet en ny kanal til dig. Ved samme navn. Gå ind og subscribe til den. Ved du, hvad de skrevet til mig? Mm-mm. Det passer ikke, det Molder, han siger, han er fed svin. Vi skal døbe flere snøfler! Nej, vi skal døbe noget af det her lort, han har lavet herovre nu. Ej, det skulle jeg da selv have købt det, mand! Ja! Hvad? Det kan ikke sidde på, hva'? Prøv at se! Døb! Ingen? Jo, der er lidt nu. Du kan jo ikke smage osten. Hvad fanden? Hvad er det for noget? Enten så kan man kun smage osten, ellers kan man ikke smage osten. Du kan jo ikke smage osten. Nej! Nu får vi noget, du elsker. Okay. Frugtstinger! Med jordbær! Det er slet ikke lige det, når det er med jordbær. Det ved jeg godt. Du måler, at det hedder jordbær. Wow, hvor smagte det godt. Jeg spyttede ud med det samme. Jeg smagte lidt to bidder, så bare nope. Den er faktisk ikke helt god, den her. Hvad med ren stang? Den er faktisk okay. Det er min tur? Ja. Er det her, hvad jeg tror, det er? Men det er simpelthen broccoli stænger. Hvad? Der er blad på min broccoli. Det brokker jeg over. Der er broccoli på dit blad. Ja, det er rigtigt. Døbe døb. Hvorfor smager det godt? Det er faktisk rigtigt. Efter noget tid, den der ostesmagen forsvinder helt.
Hvor er det mærkeligt. Hvorfor passer det nogle af tingene? Det er bare sådan, det smager fint. Jeg ved det ikke. Den er god nu her. Vidste du det? Er det en kakao-shake? Jeg drak det meget, dengang jeg var ude at træne. Mm. Mange år siden, jeg gjorde det. Jeg drikker. Det er jeg godt fint på dig. Luk røven. Lad os se, hvad vi skal have. Jeg er stadig corona, jo. Jeg tager den næste ting. Nu skal vi have dem her. Er det ikke bare... Det her, det tror jeg faktisk bliver nogenlunde. Tror du det? Ja. Udmærket. Ja. Langt fra den ringesyge, jeg har haft. Det er faktisk okay. Næste ting! Du er seriøst sådan en mongol ved det her bord. Du kommer altid til skade. Hold din kæft. Ingefær. Det ligner en gris eller sådan noget. Et får. Jeg døber dens hoved, gør jeg. Hold da kæft, man. Så har jeg det godt igen. Den blev vi hurtigt enige om. Den er ikke god. Men næste ting, vi skal smage, Galbao. Det er... Jeg er lidt i tvivl om den her, fordi jeg tror... Snackpølser. De kunne faktisk godt smage godt sammen med sådan nogle salami hapser. Jeg vil faktisk godt fortælle, at det her, det er en meget normal størrelse pølse. Okay. Det er noget, der er meget smag i, ja. Ja, jeg synes, det er en fantastisk lortevideo, det her. Agurker! Hvorfor hedder det egentlig snackagurk? Det er en lille snack. Almindelig agurk kan du også bare sidde og snakke af. Men det her det er mere den rigtige størrelse til at kunne spise en hel. Kan du ikke spise en hel almindelig agurk? Nej. Det er bare vand jo. Jeg kan slet ikke drikke så meget vand. Jeg tror, selv hvis jeg tager kæmpe bidder her, så kommer det til at smage monster meget ost. Tror du? Ja. Det er jo bare som at blande ost i vand. Hvad fanden? Det slet ikke smager ost. Det smager slet ikke af ost. Hvad sker der? Hvordan? Det er mit smagsløg, der har sagt. Nej, ikke ost. Hvad er det næste ting, vi skal dykke? Det næste ting, vi skal dykke, det er nudler. Lad os smage nudler. Det er en til dig. Det her tror jeg faktisk også bliver sådan nogenlunde. Ja, jeg har fået på mine fingre. Hvad skål? Det smager faktisk sygt. Det smager godt, det her. Det smager decideret godt, sådan. Det er som om, det passer til. Ja. Hvad fanden? Det var decideret godt. Mm. Det er den bedste ting, vi har fået. Dengang jeg gik i folkeskole, ikke? Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men det var sejt at købe de der yum-yum-nudler, og så knuse dem. Og så åbne posen, og så hælde krydderien ned, og så ryste den. Jeg ved ikke, hvorfor man rystede den, fordi alle krydderierne var nede i bunden af det. Det gjorde alle på den skole, jeg gik på, da jeg var sådan teenager. Jeg har faktisk aldrig gået i folkeskole. Ej, det kan jeg godt høre. Jeg gik i dagpleje, til jeg var 16. Ja. Nå ja, det er sgu da mig, der skal vælge næste ting. Jeg sidder og venter på, at du tager noget op. Vi har en blandet frugtpose, men jeg ved godt, vi lige deler den op, ikke? Yes. En banan! Jeg elsker banan, og jeg spiser den hele dagen. Jeg elsker banan. Fy for helvede! Ej, den hedder den ikke god. Ej, det var klamt, det der. Hvad er det næste, vi skal? Det er druer. Fordi de er så store. Det siger selv min mor. Nøj, hvor er de druer store. Jeg kunne godt spise porer. Og drikke en masse klor. Lad være med at drikke klor. Nu skal vi smage på. De giver stive. Jeg tror, det bliver varmt, det her. Det tror jeg også. Er det ikke det værste? Det var faktisk helt okay. Æblet falder ikke langt fra stammen, ved du hvorfor? Det er fordi min stamme er et æble. Fordi det er det næste, vi skal have. Nej. Det ligner næsten helt det karamelliseret. Nej, du kommer til at fortryde den der bid. Og som den allersidste ting. Det er to pærer. Smager det lort. Men jeg tror, det er et godt pære. Et godt pære. Nej, tak. Ved du hvad, jeg synes, det er imponerende? Nej. Vi er kommet igennem en helt video med ost, uden at lave en nakkeost-joke. Du ser, hvad jeg har, Molle. Du har nakkeost. Jeg er stolt af os. Det synes jeg fandme ikke. Jeg er stolt. Og dagens morale er, ost er ikke en generelt god døbelse.
Skriv, hvilken slags fondue vi skal lave næste gang. Smid et like, abonner hernede. Abonner et Molders kanal, og så ses vi igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Ups.